Maman. Jeg fandt noget. Hvor mor? Det kan sige, at vi allerede har fundet noget. En cigaret. Mere end 75% af det affald, der bliver fundet omkring Roskilde Fjord, er plastikaffald. Det indebærer også cigaretskodder. Mor, kom og hjælp! Der ligger så mange ting lige her! Der ligger virkelig mange cigaretskodder! Men hvad skal man gøre på et højere plan for at reducere mængden af affald? Det vil jeg egentlig ikke. Det vil jeg lade nogle af de kloge hoveder beslutte. Det er jeg ikke inde i det nok til. Så Hjalte, mor Vivi og mormor Tove starter i de små. Min mormors pose fik samlet 1 kilo, og min mors pose hun fik samlet 1,1 kilo. Hjalte har bidraget til begge poserne, så nu har han en klar idé til, hvordan en ellers god dag kan afsluttes. Hvis jeg er mor, så skal han softice. Og ellers så skal jeg bare hjem og hygge lidt.